vi vil gerne fortælle om det økonomiske kredsløb. Først så har vi husholdningerne, og det er os alle sammen. Det er os, ja, der bor i huse og arbejder. Normale mennesker. Nå, og så... og så er der pengeinstitutterne, som er bankerne. Ja, så er der udlandet, som er når du køber musik. For eksempel via iTunes er det ofte udlandske kunder. Og så er der den offentlige sektor, og det kan være hospitaler og kommuner og plejehjem og skoler og parker og alle de ting, som den offentlige sektor betaler, som vi betaler. Så er der virksomheder, som kan være for eksempel ligesom Danske Bank og Lego og Coop og små virksomheder, hvor ejeren selv arbejder der. Ja, og så husholdningerne, det hænger sammen på den måde med pengeinstitutterne, at vi kan putte vores opsparing i bankerne, og så hænger det også med tilbage igen, fordi at vi kan også låne fra bankerne. Og så husholdningerne, de giver udgifter til virksomhederne, fordi vi køber. Og virksomheder giver lønninger og overskud til husholdningerne. Og virksomheder giver skatter til offentlig sektor. Og de offentlige sektor laver varekøb til virksomhederne. Pengeinstitutterne, de kan også godt låne til virksomhederne. Og virksomhederne kan putte deres opsparinger i pengeinstitutterne. Så er der så udlandet, hvor til virksomheder er der eksterne eksportindtægter, ja, udbytte og investering. Og til fra virksomheder til udlandet er der importudgifter, udbytte og investeringer. Og det var alt. Farvel!